Kom i form som en danser. Balletfitness er for dig, der vil have en fysik og en kropsbevidsthed som en danser, men ikke gider lyserøde trikot, tyldskørter og femsede bevægelser. Dansere har en helt unik kropsbevidsthed, en smuk kropsholdning, indre og ydre styrke og en rigtig god kondition. I balletfitness træner vi ved baren med alle de sunde og opbyggende træningselementer fra ballet, og med den gode holdning som omdrejningspunkt. Det er 1 times effektiv styrke- og konditionstræning, der vil give dig sved på panden og en rigtig god fornemmelse i kroppen. Vi glæder os til at se dig.